Hej og velkommen til Smart Assets. I dag der kommer vi til at kigge på både aktiesparekontoen, men også et helt almindeligt aktiedepot, hvordan de egentlig fungerer, og hvad forskellen er, og hvad der egentlig kunne være smart at gøre på begge dele. Til at starte med, så kan vi starte med at kigge på aktiesparekontoen. Det er egentlig den, jeg har fået hævet frem her på skærmen herinde hos Nordnet. Det skal lige siges, der er ikke nogen annoncering i forhold til Nordnet. Jeg laver ikke reklame eller noget. Jeg bruger egentlig bare selv Nordnet, og derfor har jeg valgt at hive dem op her. Man kan sagtens gøre det på Saxo og så videre. Der er det bare vigtigt at sige, at hvis I har en aktiesparekonto på Nordnet, så kan I ikke have en på Saxo samtidig. Man må kun have én aktiesparekonto. Men sådan helt kort sagt, så kan vi se her, at satsen for 2025, som vi jo lige har gået ind i, der, at man må investere op til 166.200 kroner. Det betyder, at når man har indskudt det her på kontoen, så må du ikke skyde mere ind, og du genstarter ikke næste år. Der er ikke alle de her ting, som folk går og tror. Du må investere de her 166.200 kroner. Det er det, du må investere på den her konto. Så har man en tendens til i øjeblikket at hæve det årligt, og så må du så investere mere, når den er blevet hævet. Det smarte ved aktiesparekontoen, det er så, at man betaler kun 17% i aktieskat frem for de her 27, man normalt betaler, op til omkring de her 68.000 ish, og så betaler man jo 42% derefter. Men her der betaler du altså en fast lav skat på 17% årligt. Der er bare lige den hage ved det, at det er det, der hedder depot- eller lagerbeskattet. Så det vil sige, at du bliver altså hvert år den 31. i 12. Når vi går ind til den første året efter, så bliver det opgjort, hvad har du haft af overskud, og så kommer du altså til, så bliver det indberettet til skat, og så kommer det med i din opgørelse for den skat, du betaler. Så det vil sige, uanset hvad, så kommer du til at betale skat af det overskud, du har haft. Det er ikke noget, du selv bestemmer, det kommer bare årligt oven i din almindelige skatteregning. Så det er egentlig måden, det fungerer på her. Så som de kan se her, så har Nordnet et rigtig, rigtig fint tilbud. Igen, det er ikke en annonce, men at der kun er de her 10 kroner i kurtage de første 3 måneder, hvor kurtagen er noget, der egentlig varierer lidt. Det står altid, når du køber en aktie, så kan du gå ind og se omkostningerne på det. Det vil jeg egentlig anbefale, at man altid gør for at se, om det giver mening. Men i hvert fald, så har man en lav skat på de her 17%. Man er så bare tvunget til at betale den hver år, og den ryger så oven i en skatteopgørelse. Hvor hvis du har en helt almindelig aktiekonto, altså et aktiedepot, så vil du først blive beskattet, når du sælger din aktie, altså likviderer din position, eller likviderer noget af din position. Så det vil sige, hvis du sælger nogle aktier, så bliver du så beskattet. Det er måden, det fungerer på normalt. Til gengæld så har du så en højere skat til daglig. Så det er sådan de to forskelle, der er. Så hvis du har en helt almindelig aktiesparekonto, så kan du købe for det her fine beløb her på de her 166.200 kroner. Når du har smidt det ind, så skal du vente til, at den bliver hævet igen, før du må smide mere ind. Du har så en lav skat på de her 17%, men det bliver så afregnet hver år den 31. i 12. Hvis du har haft overskud, så smider de det overskud, 17% af det overskud, over til din skatteopgørelse. Så det vigtige at huske her, det er, I skal have noget likviditet til at kunne betale den her regning her, for det er ikke noget, som mange tror, at de går ind og modregner i det, I har stående på kontoen. I får altså en skatteregning ved siden af. Så lad os antage, at I har vækstet jeres position med 100.000, så får I altså en regning på 17.000, der bliver smidt oven i jeres skat. Så det vil sige, der kommer altså en regning på 17.000 kroner i skat, I skal betale med frie midler, eller så skal I til at sælge det her depot her, for at få nok penge til at betale skatteregningen. Så husk, de trækker ikke de 17.000 fra det her depot her, I får en regning ved siden af. Så hvis I intet problem har med at modtage de her regninger, så synes jeg måske, det er en god idé. Hvis I helt selv vil bestemme over jeres skat, og hvordan tingene skal fungere på jeres konti, så vil jeg anbefale, at man tager en aktiekonto, helt almindelig aktiedepot. Jeg har personligt ingen aktiesparekonto, det betyder ikke, det er rigtigt. Jeg bryder mig bare ikke om lagerbeskatningsprincippet. Det næste, vi skal kigge på i forhold til det her, det vil så egentlig være, hvad er måske smart at købe her? For der er rigtig mange, der stiller det spørgsmål, hvad skal jeg købe på de her aktiesparekonto? Og det er egentlig det, vi lige kommer til at kigge på nu her. I den forbindelse har jeg hævet iShares Core S&P 500 frem her på Nordnet. Det har jeg egentlig gjort, fordi at man lagerbeskatter også ETF'er i Danmark, og det vil sige, at når vi har 2 gange lagerbeskatning, så kunne det jo give god mening at samle det på den samme konto. Så hvis du har en aktiesparekonto, hvor du alligevel bliver lagerbeskattet, kunne det være en god idé at købe ETF'er. Jeg har valgt den øverste, jeg nu fandt her med laveste omkostninger. Jeg har egentlig ikke sat mig vildt meget ind i selve ETF'en, så lad være at tro, det er noget, jeg anbefaler den her specifikke. Sagt i den tidligere video, så gør jeg mig egentlig ikke så meget i ETF'er, da jeg ikke mener, at dem vi har i Europa er vanvittigt tiltrækkende.
Men hvis man har en aktiesparekonto, vil jeg klart anbefale, at man udnytter den skatteprocent, der er i lagerbeskatning, til at nedsætte skatteprocenten på allerede lagerbeskattede produkter, så det vil sige ETF'er. Så hvis du begynder at købe enkeltaktier osv., så vil jeg anbefale, at du gør det på dit aktiedepot, så du selv er herre over, hvordan du egentlig fordeler skatten. Så det vil sige, igen, vær nu opmærksom på, I har det her ene beløb her, I kan overføre, og det er jo i øjeblikket de her 166.200 kroner. Når I rammer det beløb, så skal I vente på, at satsen bliver hævet. Det bliver den årligt, men det er med marginaler, så det er ikke så meget. Vær nu opmærksom på, at lagerbeskatning er hver år. Hvis I har noget på jeres almindelige aktiedepot, så kan I selv styre, hvornår I vil likvidere positionen eller sælge aktien, og så blive beskattet det næste kommende år. Så kommer der en årsopgørelse, og så overgiver man det, der er blevet solgt for. Det er det, der hedder realisationsprincippet. På aktiesparekontoen, der vil jeg anbefale, at man køber primært ETF'er, da man bare kan sænke sin i forvejen lagerbeskattede produkter. Så det er egentlig sådan helt kort og overordnet, hvad det vil sige at være på de forskellige platforme eller i de forskellige pakker. Hvis der skulle være andre spørgsmål, så spørg gerne i kommentarfeltet, eller så like og subscribe for flere videoer. Jeg har ikke mere til jer i dag.